Velkommen alle lyttere. Vi har glædet os rigtig meget til i dag. Det er en helt særlig dag, og jeg har inviteret en helt utrolig fantastisk menneske, som jeg glæder mig rigtig meget til, at I skal høre hendes historie. Det er en helt særlig historie, og jeg tænker, at jeg vil sige velkommen til dig. Og har du ikke lyst til at præsentere dig selv? Det har jeg da. Jeg hedder Helle, var gift med Peter. Podcasten her kommer til at hedde Dødsgangen på Aabenraa sygehus. På geriatrisk afdeling. Ja, Fordi vi har jo kendt hinanden igennem lidt tid. det har vi, ja. Og jeg har jo glædet mig ufattelig meget. Vi har jo snakket om det her med at skulle lave den her podcast i lang tid. Ja. Og du har spurgt, hvornår skal det være, Jette? Hvornår skal det være? Det har jeg, ja. Fordi jeg har jo haft sådan lidt travlt. Og den her podcast har jo sådan set presset sig rigtig, rigtig meget på. Fordi den har også en betydning i forhold til det, vi har arbejdet med. Og i forhold til dit liv fremadrettet. Ja. Fordi man kan sige, at den her podcast, vi skal til at lave den her historiefortælling om det, du faktisk har oplevet på den her dødsgang. Det har jo faktisk haft kæmpe stor indvirkning på dit liv, Helle. Ja, det har det. Rigtig stor indvirkning på dit liv. Og det har jo rigtig stor indvirkning. Og derfor så er det jo rigtig vigtigt at få den her historie ud for dig. Og derfor har vi jo talt om, at nu skulle det være. Det skulle det, ja. Ja. Så hvordan har du det med, at vi skal have den her historie på bordet i dag? Den har jeg da rigtig godt med. Ja. Og jeg vil ikke ønske, der er andre familier, der oplever det, som jeg har været igennem på Aabenraa sygehus. Så Helle, hvis du skulle sådan fortælle lidt om, at det her, det er jo startet for, hvor mange år siden er det, den her historie faktisk starter? 8 år siden. Ja, det er 8 år siden. Det er det. Ja, det er mange år, ikke? Det er mange år, men jeg havde jo en sag kørende de første 4 år. I 4 år? Ja, i 4 år. Ja. Det havde jeg. Ja. Det er meget lang tid, ikke? At have en sag kørende. Det er det. Har du lyst til at fortælle noget om den sag? Det har jeg helt bestemt. Min mand, han bliver indlagt på Aabenraa sygehus i forbindelse med, at han har haft diarré og opkastninger i en uges tid. Og så synes vores praktiserende læge, han skulle da lige tjekkes på Aabenraa sygehus. Ja, det var da en fantastisk idé. Nemlig, da han blev indlagt, der var alle blodprøver fuldstændig i orden, så de kunne ikke, praktiserende læge kunne ikke sige, jamen hvad kan der være galt. Nej. Han bliver indlagt på det, der hedder modtagelsen. Kommer han først på. Vi får så at vide, at han skal flyttes hen på geriatrisk afdeling. Ja. Der kommer en portør og indlagt min mand, og vi går langsomt hen på geriatrisk afdeling. I det vi kommer ind, åbner ind til afdelingen, der får vi faktisk begge to en fysisk dårlig fornemmelse i kroppen. Og jeg tænker, hvad sker der lige her? Vi kommer ind på den stue, hvor han bliver indlagt, eller han skulle opholde sig på, og han havde det på samme måde som mig. En rigtig dårlig fornemmelse på den afdeling. Hvordan havde Peter det egentlig, da han blev indlagt? Altså, hvordan var han klar og tydelig? Og han var fuldstændig klar og tydelig. Han var den Peter, du kendte? Han var den Peter, jeg kendte. Så han havde bare det her diarré og opkast? Det havde han, ja. Ja. Det havde han. Han bliver installeret godt på stuen, og det her, det er omkring hen af ved spistet omkring kl. 18. Og jeg kører derfra kl. 20, og der er ikke foretaget noget som helst, eller nogen inde og snak, eller noget. Så I møder faktisk ikke noget personale, der bliver kørt ind på afdelingen? En social- og sundhedshjælper kommer ind til os, hvor han skal have hans seng henne, og hun spørger hende ikke om noget. Nej. Jeg kører hjem fra Aabenraa sygehus,
kører derned næste dag omkring klokken 11 om formiddagen. Og så det er om lørdagen? Eller? Det er om fredagen. Nå, det er om Han fredag. bliver indlagt torsdag, og Ja. det her det er så om fredagen. Det er om fredag. Ja. Og der fortæller han mig, at han har fået taget en masse blodprøver. Ja. Og at der vil komme en læge som stuegang senere. Ja. Der kommer en læge, lad os kalde hende B. Og hun kigger lidt på ham og siger så, at der vil ikke blive nogen undersøgelse inden weekenden. Det vil vente til næste uge. Der var hans oppasninger begyndt at ligesom stoppe lidt. Den læge her kan ikke lige sige, hvad der er galt, men hun undlader da ikke at nævne, at alt kan jo ske. Ja. Det kan jo godt være, at du får en blodprop i weekenden. Siger hun det? Det siger hun direkte Wow. til min mand, hvor jeg siger, hvad mener du med det? Er der noget kritisk? Ja. Nej, men det ved man jo aldrig, om man får en blodprop i lungen. Så det siger hun faktisk, uden at han er blevet ordentligt undersøgt, eller tjekket, eller noget som helst. Hvordan har Peter det på det her tidspunkt? Jamen, han har det jo underligt. Ja, han har det underligt. Ja, han har det. Han var rystet, og det var jeg jo også. Ja, Og for sagde, det- hvad mener du med det? Ja. Er der nogen former for det kritisk? Nej, det er det ikke. Jamen, hvorfor står du så og siger det til os? Ja, så I får simpelthen at vide, at der kan være fare på færre. Der kan være far på færre. Ja, hvordan havde du det lige i det øjeblik, hvor hun siger det? Fordi det må virkelig have været Det var rædselsfuldt. rædselfuldt. Ja. Og jeg nævner så, jamen, skal vi have fat i vores børn? Ja, Nej, slet ikke. så hun giver faktisk din mand og dig en dødsdom her. Hvis Hun man giver os en dødsdom. uden egentlig at tænke over, jamen, hvordan påvirker det her jer? Så her får I faktisk det allerførste chok, hvis man kan sige det, i forhold til det her sted. Det er absolut. Så nævner hun også over for min mand, om han har lavet livstestamente. Det spørger hun om. Det spørger hun om. Der siger jeg så, jamen, hvad mener du med det? Ja. Fordi det er da ikke noget, du skal blande dig i, om vi har lavet testamente. Nej. Jamen, det var slet ikke det. Det var, om han vil genopleves, hvis der skete noget. Ja. Men det vil du vel ikke, sagde hun direkte til os. Hold da op. Og så sagde Peter, jo, jeg vil gerne genopleves. Ja. Og hvad hvis de er ikke genoplevet, og du ikke er ved dig selv? Jamen, jeg vil stadigvæk gerne beholde mit liv. Så det var egentlig en meget klar og tydelig besked. Så Peter var ikke konfus eller noget som helst lige i det øjeblik. Han var ikke konfus på noget tidspunkt. Nej, han var helt sig selv. Han var helt sig selv, og vi havde jo store planer på fremtiden, at vi ville have købt os en autocamper. Ja. Så I havde faktisk rigtig mange drømme. Vi havde mange drømme, Ja. helt klart. Det havde vi. I og med den her læge, går vedkommende så bare efter Så den går her. hun bare, ja. Der er ikke noget med, at hun mærker på ham, eller undersøger ham yderligere. Hvordan så hans krop det på det tidspunkt? Jamen, den var jo afkræftet, fordi det havde været en uge, hvor han havde haft det her. Ja, Men han var også stoppet med at kaste op. han var stoppet med. Ja, om fredagen. Okay, Og her havde heller ikke diarré. så fik han noget at drikke og spise, og sørgede de for det? Og... Nej, slet ikke. Nå, Jeg bad senere om at få et glas koldt vand til min mand. Det blev afvist, at de ikke havde koldt vand på afdelingen. Men jeg kunne gå ned og købe en flaske vand i kiosken så. det fik du simpelthen at vide. Nej, det gjorde jeg ikke. Det besluttede jeg så selv. Ja, at du ville, Selvfølgelig skulle han jo have noget koldt vand. for det var det, han havde lyst til. Nå, lyder Martin Jørgen, synes du ikke, det lyder underligt, Det lyder meget, meget mystisk. at man ikke har noget koldt vand på en sygehusafdeling? Jamen, det hele var jo vanvittigt på den afdeling. Fuldstændig vanvittigt.
Ja. Peter havde jo meget, meget ondt i maven, og den øger også, hvor jeg så beder om, at lægen må komme ind igen. Og der siger hun så, jamen, så må du få noget morfin. Siger lægen det? Ja, Altså, jeg siger så, at vi kan ikke vente til efter weekenden og med en undersøgelse. Det skal være i dag. Der beder jeg om, at jeg vil have ham scannet, for det må vise noget. Jamen, scanning var ikke godt for en, fordi der skulle man jo have kontrast. Så siger jeg, ved du hvad, en voksen person skader det jo ikke at få kontrast. Men vi fik det ikke igennem. nej. Vi fik det ikke igennem, så Peter han blev liggende der, hvor han egentlig var meget forpint. Så han havde virkelig ondt. Han havde virkelig ondt, og hans mave den blev større og større. Altså der omfanget blev større og større af maven. Kunne du se det, Helle? Du kunne se, at maven den voksede. Det kunne jeg helt klart se. Okay, ja. Hvordan? Beder igen om eftermiddagen om at få et lægetilsyn. Det kan ikke lade sig gøre. Da de ikke har nogen medicinske læger fredag eftermiddag, og det har de ikke tid til. Og der får jeg hurtigt fat i den læge, som var der om formiddagen, som havde nægtet at lave undersøgelser. Hende får jeg fat i og siger, at han skal undersøges. Ved du hvad, jeg har rigtig, rigtig travlt, for jeg skal ned i byen bagefter og hente en ny bil, så jeg har ikke tid til at undersøge din mand i dag. Hvad gjorde det ved dig? Sådan at se. Jamen, jeg var i chok. Du var simpelthen i chok. Jeg var i chok. Virkelig i chok. Hvordan var det for dig, Helle, at se din mand have det så skidt? Og han må virkelig have haft det skidt ud for det, du fortæller mig her. Han var rigtig, rigtig skidt, og jamen, jeg havde det forfærdeligt. Ja. Jeg havde det virkelig forfærdeligt. Du må virkelig have følt dig yderst afmægtig. Jamen, jeg var fuldstændig afmægtig. Ja. Og vidste faktisk ikke, jamen, hvad gør du lige? Ja. Det må have været svært at have fundet noget at gribe fat i. Fordi Jamen, jeg kunne ikke finde noget at gribe fat i. Jo. der var ikke noget at gribe fat i. Der var intet at gribe fat i. Senere samme eftermiddag, der beder jeg en social- og sundhedsassistent om at få et par større underbukser. Ja. Og Peter vejede kun 80 kilo, så det mente jeg jo nok, de måtte have. Ja. Det havde de ikke. Han kunne ikke få et par større bindeklæder, som det hedder. Så bad jeg så om at få en saks, og skulle jeg i hvert fald nok klippe den i stykker, og det gjorde jeg så. Hvordan har det været sådan at blive mødt med et nej konstant, og egentlig ikke få en omsorg og en hjælp? Hvordan har det været, Helle, for dig? Jamen, det har jo været rædselsfuldt. Ja. Og jeg fik da den tanke, hvad er det afdelingen vil, at der skal ske med Peter? Den tanke havde jeg flere gange. Den der tanke om, hvad er det egentlig, der er målet her? Ja, hvad er målet med Peters indlæggelse her? Hvor man bliver jo indlagt på en afdeling for at blive undersøgt, observeret. Ja. Og det opdagede, eller det oplevede vi jo slet ikke på noget tidspunkt. Og ikke mindst at få hjælp. Ja, og få hjælp. Det er at komme på et sygehus, fordi at man har det skidt, for at få hjælp. Ja. Det er jo faktisk det allerhøjeste mål. Det er egentlig at blive hjulpet. Ja. Og man kan sige, at det du fortæller mig nu, det er jo faktisk, at du blev nægtet hjælp på alle fronter. Selv på så lille et område som at få koldt vand. Ja. Hvorfor tror du, I blev nægtet så meget? For Peter hørte jo også, at I blev nægtet. Ja, det gjorde han. Det må have været... Han var jo lige så chokeret som mig, og han havde endda oveni, at han havde så ondt af os. Ja. Det må have været svært at være dig i, ikke at kunne hjælpe ham og blive nægtet noget fra nogen, man egentlig tænkte, man skulle have tillid til. Ja. Jamen, det var rædselsfuldt. Andre ord har jeg ikke. Altså, jeg kan kun sige, at jeg oplevede det som dødens gang. Det kan jeg godt forstå. Dernede. Var der andre patienter på stuen? Der var en ældre herre,
Ja, på stuen, foruden foruden Peter, som var rigtig dårlig. som også var dårlig. Ja, Ja, hans hustru var der også, og hun har jo også hun hørte også det hele. Ja, Ja, okay. det gjorde hun. Hold da op. Det er jo en ret vild historie, det her. Den er meget, meget vild. Og den slutter jo ikke engang her. Den slutter slet ikke her. Ved 18-tiden, ved 6-tiden om aftenen, der siger Peter til mig, vil du godt trække i snoren, nu kan jeg ikke mere. Nej. Jeg kan ikke mere. Vi trak mange gange, der kom ikke nogen. Okay. Så fik jeg fat i en efter 10 minutter ude på gangen og sagde, at vi skulle gerne have en sygeplejerske ind på den stue, hvor jeg havde ringet mange gange. Så kom der en efter 10 minutter, og så sagde hun, ja, hvad så? Og du blev mødt med, Ja, I faktisk var Ja. det besvær. vi var til den følelse, du fik. 100%. Jeg kan næsten høre det i din stemme. At den her med, nå, hvad så? Hun sagde faktisk direkte, nå, hvad så? Og ligesom rullede lidt med øjnene, så jeg. Ja, Der siger jeg så, Peter bliver nødt til at blive tilset af en læge nu. Og hendes svar er, vi har ingen medicinske læger i weekenden, så det kan ikke lade sig gøre. nej. Så siger jeg så, ved du hvad, jeg er ligeglad med, hvad læge det er, han skal bare tilses. Jamen, har jeg ikke sagt, vi har ingen læger? Hvordan var det at blive mødt med det? Det var rædselsfuldt. Jeg har ikke ord for det. Og jeg valgte så at optage det. Ja, Ja, jeg valgte at optage, hvor hun siger nej. hvad er det, der gør? Hvad er det inde i dig, der gør, at du egentlig føler, at du er nødt til at optage Helle? Fordi jeg skal have nogle beviser. Og du skal simpelthen have bevis. Man kan ikke byde patienter det, vi har oplevet. Nej, det er jo vildt, altså. Fordi det her med hele tiden at skulle dokumentere. Ja. Har du gjort det på andre måder også i hele det her? Jeg har skrevet alt ned, mens han var indlagt. Men som sagt, det var jo kun knap 2 døgn. Ja, det var kun knap 2. Knap 2 døgn. Hold da op. Så det var ikke længere tid, Peter, han var indlagt. Nej, det var det ikke. Nej. Hvad sker der herefter, Helle? Jamen, hans tilstand, den forværres, og jeg synes, han begynder at blive busen i kulør. Så han bliver simpelthen sådan lidt gul og bleg. Ja, det gør han. Det gør han. Er han stadigvæk Peter til stede og ved, hvad der sker? Medtaget. Han er bare meget medtaget. Meget medtaget. Har han stadigvæk ondt og er meget som på pint? Og han tager så morfin, og jeg vælger så at give ham en ekstra. Fordi den første, den hjalp ikke. Altså, var det tabletter? Ja, det var tabletter. Det var ikke som injektioner? Nej, det var det ikke. Så de kom en pille til en mand, der havde meget... Dem havde vi fået, så vi havde dem liggende. Altså, fra sygehuset? Ja. Ja. De har bare udleveret nogle morfinpiller til jer? Ja. Så du kunne give Peter... Altså, du fik en pakke morfinpiller? Ja. Vi også nogle selv. Vi havde nogle selv, men vi fik også nogle af dem. Og da han har fået nummer 2 morfinpille, der siger han til mig, der er klokken 7:30. Nu begynder det at virke. Han siger så, Helle, jeg synes, du skal køre hjem nu. Du har gjort alt, hvad du kunne i dag, og vi bliver ikke hørt. Det er simpelthen de ord, Peter han siger. Ja. Hold da op. Hvordan var det at høre de ord? Vi bliver Forfærdeligt. Da jeg kommer hjem, hvad gør du, da du går? Jeg banker på inde på kontoret, og så siger jeg kører nu. Og ved den mindste forværring vil jeg gerne kontaktes. Så har du stadigvæk tillid til? Nej. Nej, det har du Slet ikke. Og forsøger egentlig også, om jeg kan få fat i en privatlæge. Det lykkes desværre ikke. Men jeg ringer der ned omkring kl. 11. Hvordan det går. Og så at jeg gerne vil have ham scannet, om
Han skulle have en masse urin. Hvor meget væske han havde i sig, eller hvad man skal sige, ikke også? Om det kunne være det, der kunne være årsagen. Altså, at han simpelthen ikke kunne komme af med hans urin. Ja. Ja, det var den tanke, du havde Ja, gjort det var dig på vejen hjem. Ja, at det kunne jeg egentlig godt have sagt, så det forsøgte jeg at få fat i dem, og det lykkedes om 11-tid. Ja, og hvordan modtog de den besked? Jamen, jeg ville have, at jeg bad om, at det skulle måles. Ja, Og så ville jeg gerne have, at de ringede tilbage til mig. Det gjorde de selvfølgelig ikke. Så jeg ringede igen om natten. du ringede igen om natten. Ja, men det var normalt, det at der var i blæren. Han havde jo heller ikke fået noget drik eller noget jo. Nej, Ikke rigtigt i hvert fald. nej. Det havde han ikke. Så de målte det. De målede. De gjorde det. Ja, Ja. det gjorde de. Så du kontakter dem om natten. Så du ringer faktisk også om natten, Helle, for at høre til Peter. Ja. Bekræfter de, at han har det okay, eller hvad siger de? Ja, det gør de, at han har det okay. Tror de har været inde og kigge til ham? Det tror du simpelthen Nej, ikke. det tror jeg simpelthen ikke. Nej. Det sagde min mavefornemmelse mig. At det havde de ikke været. Nej. Men vi kommer jo hen til dagen efter så. Ja, Det er jo om lørdagen. ja, Omkring klokken 10 vælgede jeg at ringe til afdelingen. ja, Og der får jeg talt med en anden sygeplejerske. ja, En kan vi kalde se. ja, Hvordan det gik med min mand. ja. Men det gik godt. Han havde da også spist morgenmad og det hele. Så han havde Og været jeg drukket tænkte, og at det var da spist. mærkeligt. Så sagde jeg så, ved du hvad, det er ikke sådan, for han har slukket hans telefon, om han lige må tale med mig igennem din telefon. Ja, Det fik jeg så lov til, og jeg talte med Peter. ja. Og han havde det absolut ikke godt. Han havde det bare ikke godt. Nej. Han vil forsøge, om han kan sove lidt, og så hvis vi ligesom siger, at jeg kunne komme ved 1:30-tiden. Det var det, I aftalte. Det er. Jeg taler med ham igen ved 12-tiden også. Og der bliver vi enige om ved 1:30-tiden, at jeg kommer derned. Så han er faktisk i live klokken 11:30, hvor I Han taler, er i live klokken 11:30, ja. hvor I taler sammen. Ja. Og så bliver vi enige om, at vi mødes klokken 1:30. Ja. Og jeg skulle have nogle frosne vand med til ham. Hvad hører du i hans stemme, når du snakker med ham, Helle? Ligesom i går, at der var ikke en stor bedring. Kunne jeg høre på hans stemmeleje. Kunne du høre, om han havde ondt, eller han var for... Jamen det er han stadigvæk, Og han stadigvæk ondt. Hold da op. det havde han. Og der har ikke været nogen læge ved ham i den periode, hvor du ikke havde været. Det har jeg været. Han nævnte noget om, at der kom nogle sygeplejersker ind og gav ham noget at drikke og spise og holdt øje med ham, eller noget andet. Det gjorde han ikke. Nej. Det gjorde han ikke. Bekræftede han, at han havde fået morgenmad og fået noget at drikke? Det spurgte jeg ikke om. Nej. Men det tror jeg simpelthen ikke om. Nej, fordi når man har så ondt, så kan det jo være enormt svært at spise noget og drikke noget. Så har man jo ikke lyst til noget som helst. Det har man ikke, nej. Nej. Det har man ikke. Men jeg begynder at køre til Områ. Ja, for du skulle være der 1:30. Jeg skulle være der 1:30. Glædede du dig til at komme ind? Jeg glædede mig til at komme derned og finde ud af, hvad sker der her. Må jeg sådan komme med et indskudt noget? For Ja. hvor lang tid er det dig og Peter, I var sammen? Hvor mange år har I været sammen? Vi har været sammen i 40 år. I 40 år? Ja. Ja. Det har vi. Og så det var min roommate. Det var simpelthen det. Han var din. Han var min, ja. Ja. Det var han. Og savnet har været utrolig stort. Ja, det kan jeg Jeg så miste ham på den måde. Ja. Ja. Det har jo været dybt traumatiserende på alle måder. Det har været meget, meget traumatiserende for kendskab til geriatrisk afdeling Ja. på Områ sygehus. Ja. Det var ikke det, du ventede. Jeg vil ikke ønske for min værste fjende, de oplever det, som vi har været igennem Nej, dernede. det kan jeg virkelig godt følge dig i. Men jeg vælger at køre til Områ, og på vej derned klokken 13:20, der får jeg et opkald på min telefon. Jeg vælger at tage den. Ja. Og
der er der en, der præsenterer sig som læge på Aabenraa Sygehus, Ja. at hun vil bare sige, at min mand er død. Min mand er død. Det passer da ikke. Min mand er da ikke død. Jeg har jo næsten lige talt med ham ved 12-tiden. Jo, han er død. Og hvis jeg vil have en snak med lægen, så skulle jeg komme inden for en halv time, da hun havde fri. Og hun sagde ikke andet, Helle. Hun sagde ikke andet. Hun sagde bare, at din elskede mand var død, Ja, han var og at du skulle skynde dig at komme, hvis du skulle nå at have en snak med en læge. Ja, og det vil så være hende, der kontaktede mig. Så hun hverken kom med nogen forklaring eller noget som helst. Nej. Hvor var du lige i det? Du var i bilen på det? Jeg var i bilen på det her tidspunkt, kører ind, og telefonen ringer ind til siden, og får jo så det her opkald, og der vælger jeg så at lige sidde og sunde mig lidt. Ja, det Så får jeg kontakt til en god veninde, der bor på vej dernede af, og hun tager så med mig ind på sygehus. Ja, Wow, Helle. og hun kendte helt alt om den indlæggelse her på 1,5 døgn. Og det var nemlig kun 1,5 døgn. Ja, det er helt vildt. Men det her, det var 13:20. Ja. Jeg får opkalde. Vi kører derned. Hun hopper lige i min bil, og vi kører derned og kommer ind og taler med en læge op på geriatrisk afdeling. Og det var den læge, der havde ringet? Det var den læge, der havde ringet. Sammen med en sygeplejerske. Ja. Hende havde jeg ikke set før. Så det er en sygeplejerske. Lad os kalde hende C. Ja. Og vi sætter os ned. Og er I inde for kontoret? vi er inde på et kontor, ja. Ja. Og vi får jo så at vide, at ja, altså, han er jo desværre død. Og jeg spørger, hvornår? 13:07. 13:07. Jamen, så er han jo ikke forsøgt genoplivet. Nej. Jo, man havde forsøgt genoplivning, men det var ikke muligt. Det var ikke muligt. Samtidig, der siger lægen til mig, at i det, hun mente, det var et mistænkeligt dødsfald, der vælger hun at kontakte politiet. Altså, det siger lægen? Det siger lægen til mig. Ja. Og hun får en lang drøftelse med en politiassistent, men bliver enige om, at der ikke skal gøres mere. Okay, sammen med politiet? Sammen med politiet, ja. Ja. Jeg bliver så bekendt med senere, at igen vidner, der har henvendt sig til mig, at der har ikke været foretaget genoplivning. Og det var jo med patienten. Hold da. Der har ikke været foretaget genoplivning. Peter kommer ind, er indlagt i 1,5 døgn. Ja. Og fra at komme med diarré og opkast, så ender du med at blive ringet op, at han faktisk er død fra ganske kort tidsrum. Det er 10 minutter efter, han er død, jo. Det er 10 minutter 13 minutter efter. Wow. Helt præcis. Hvordan det må være en meget underlig situation at stå i, Helle. Ja, det var det også. Altså, hvordan følte du det lige i det øjeblik? Fordi det er jo Jamen, jeg følte, at det var usandt, alt hvad de sad og sagde til mig. Ja, det var usandt. Det var usandt, ja. Ja. Det gjorde jeg. Så der, hvor du har den her samtale, der er du jo faktisk i et kæmpe, kæmpe chok. Jeg er fuldstændig i chok. Og man kan jo sige, der har du ikke set Peter endnu. Nej, det har jeg ikke. Og du må føle, at det hele er meget surrealistisk. Det gør jeg også. At du ligesom går i en forfærdelig drøm. Ja. Under den samtale her, der kan jeg mærke, den sygeplejerske er meget, meget påvirket. Ja, hvordan mærker du det? Det kan jeg se på hende. Ja. Og ligesom at høre på hendes stemmeleje, at hun var meget påvirket. Og når du siger påvirket, hvad er det, du udleder af det? Ligesom om hun havde noget at vil fortælle, men gør det ikke derinde. Ikke inde ved lægen? Nej, ikke inde ved lægen. Nej. Da vi er færdige med samtalen med lægen,
der skal vi så med sygeplejersken ind til Peter. Og vi kommer der ind sammen med sygeplejersken, og der ligger min kære mand jo, rører ham, tager om ham, og han er så varm, som man nærmest kan blive. Det var noget, der undrede mig meget. Så han var meget varm? Han var meget, meget varm. Okay. Det var han. Og hun bliver ved med sygeplejersken, at de havde forsøgt genoplivning. Og det måtte jeg jo tro på. Ja. Men jeg kunne jo ikke, jeg nævnte jo for hende, jeg kan ikke forstå det, når det er 13 minutter efter, han bliver erklæret død. Inden I får fat i det apparat og sådan noget, ikke også? Men vi står og taler sammen derinde, og jeg kan godt mærke, at der er et eller andet på den sygeplejerske. Så siger hun så til mig, ved du hvad, jeg tager lige dig under armen, for du skal lige med ud på gangen. Den sygeplejerske fra i aftes, der nægtede jeg lægehjælp. Så hun tager dig simpelthen med ud på gangen? Hun tager mig under armen, eller tager om mig og går ud på gangen, og så peger hun på et foto og siger, det er hende, der har gjort det. Og det var den sygeplejerske fra dagen før. Hun der nægte op sige lægehjælp. Wow. Ja. Hvordan var det at blive ført ud væk fra Peter og din veninde, og blive ført ud på gangen, og blive vist et billede, og sagt, det er hende, der har gjort det? Det var rædselsfuldt. Det var rædselsfuldt. Jeg gik fuldstændig i chok. Så hvad tror du, hun mente med, det er hende, der har gjort det? Ja, hun har slået ham ihjel, jo. Simpelthen slået ham ihjel? Det kan ikke være andet. Når min veninde var med ude, hun gik bevidst med ud også. Hun gik med ud på gangen? Wow. Ja, hvad der blev sagt der også. Så der ikke var nogen misforståelser. Men han tog faktisk rigtig om mig. En gang sådan under armen. Det var rigtig om mig. Ja. Til om dig? Ja. Og så sagde hun, vil du love mig, du melder det? Ja. Ja. Gjorde du det? Meldte du det? Så meldte du det, Helle? Jeg valgte at det til politiet i samråd med min advokat. Ja. Først så byggede vi sagen op. Ja. Og så blev den afleveret til politiet, og det var, hvor vi anklagede 2 læger og 2 sygeplejersker. Ja. Med henblik på uagtsom manddrab. Efter at den sygeplejerske havde vist dig det her billede, hvad gjorde du herefter? Fordi du må virkelig have været meget, meget underligt at mærke, at du kommer noget tid efter, og Peter han er varm. At han ligger der. Din soulmate. Din livsven. Og din store kærlighed, ved jeg, du har fortalt mig. Ja. Men det var, jeg var i chok. Jeg var fuldstændig i chok. Ja. Var der nogen, der tog sig af dig på det tidspunkt? Ja, familien. Ja, familien. Ja, og venner jo også. Ja. Nogle veninder. Ja. Var der nogen fra sygehuset, der gav dig nogle forklaringer på, hvad der var sket med din mand? Nej, det var der egentlig ikke. Det var der egentlig ikke. Jeg vil godt lige nævne, at efter at Peter han var gået bort, der kontaktede jeg sygehuset omkring en dødsattest. Ja. Den vil jeg gerne bede om. Ja. Jeg modtager en dødsattest, som er udfyldt forkert, og de har åbenbart haft problemer med, hvad der skulle stå i den der, fordi at der blev faktisk udstedt 4 forskellige dødsattester på min mand. 4 forskellige? Ja. Og det bliver jeg bekendt med, da jeg vælger at kontakte dødsårsagsregisteret og nævne CPR-nummeret, om jeg kunne få oplyst på min mand, hvad de havde modtaget af dødsattester. Ja. Men de havde modtaget 4 forskellige. Hold nu op, det var mange. Og det er jo dybt kritisabelt. Det må slet ikke ske. En dødsattest skal jo være korrekt. Jeg tilførte, Helle, jeg bliver lidt optaget af, fordi at mange gange, når man får de her chok og traumer,
og man kommer i den her afmagt, som alle føler. Når du sidder inde ved den her samtale med en læge, inden du faktisk ser Peter, så er der ikke nogen forklaringer på, hvordan en mand, der egentlig kommer ind med opkast og diarré, er død i løbet af ganske kort tid, for du talte jo med ham ved 12-tiden, halv 12-tiden. Ja. Og der kommer ikke nogen forklaringer på, hvordan han mister livet på det tidspunkt. Nej. Hold nu op. Fordi det må jo have været, hvis jeg sådan skal prøve at sætte mig ind i din sag, for den er jo virkelig voldsom på ret mange måder, og vi har jo ikke engang alt med i dag. Vi har jo talt om den her sag rigtig mange gange, fordi den har jo påvirket dig dybt, og den har faktisk på nogle punkter skabt utrolig mange begrænsninger for dig af de her traumer, både fysisk og socialt. Og det er jo tit, når vi kommer i de her voldsomme situationer, så bliver man jo utrolig afmægtig. Og særligt når man står i uvidenhed, og man er ramt så meget, som du er, af en ufattelig voldsom situation, der kommer ud af det blå. Og det er jo faktisk det, du har oplevet. Det her lynet fra en klar himmel, hvor hele dit fundament, det smuldrer. Det er korrekt, ja. Og der har man samtidig brug for nogle svar og forstå noget. Og ligesom kunne finde vejen igen i noget fornuft på en eller anden måde. Ja. Og man kan sige, her der bliver du efterladt i et kæmpe rum, hvor der faktisk ikke er nogen forklaringer. Du kommer til at stå i en dyb, dyb uvished. Det er rigtigt. Jeg glemte at nævne, 14 dage efter dødsfaldet, der bad jeg om et møde med den læge, som havde været inde til stuegang om fredagen. Og det er den læge, der hedder B. Ja. Der bad jeg om et møde der. Ja. Og jeg vælger at tage min veninde med. Og vi ankommer til det her møde, og der kommer lægen, og så har hun taget en sygeplejerske med. Ja. Og den sygeplejerske under det møde, hun frasagde sig hele tiden, jamen jeg har slet ikke været nede i den ende, og jeg har ikke været inde på den stue, og hele tiden, altså der må ikke være nogen fingre at sætte på hende. Nej. Men lægen der var jo ked af, at hun ikke havde kigget på Peter, når nu han var gået bort, jo ikke også? Altså mødet, det tog faktisk 3 timer. Hun havde troet, det var en halv times møde, men jeg valgte at lade lægen tale først, og så kommer jeg ind med mine spørgsmål efterfølgende. Du havde mange spørgsmål. Jeg havde rigtig mange spørgsmål. Også til, at blodprøverne, der var taget både fredag og lørdag, dem havde man slet ikke åbnet. Til trods for, at de var adviseret for laboranter om, at det var forfærdeligt, eller at de var helt ved siden af blodprøverne. Han havde levertal blandt andet på 2550. Hold da op. Blodprøverne bliver først åbnet kl. 15:15, hvor Peter han afgår 13:07 ved døden. Så de har slet ikke overhovedet kigget på de her blodprøver? De har slet ikke kigget. De blev først åbnet 15:15. Hvordan var det for dig at vide, at der var faktisk ikke nogen, der havde haft interesse i at kigge på de her tal? Jamen, det værste var, at jeg egentlig spurgte om fredagen, hvordan ser blodprøver ud? Jamen, der var ikke noget unormalt. Men det var der altså så, da jeg fik udskrift af blodprøverne. Ja. Der var heller ikke ført journal på min mand overhovedet. Hverken fredag eller lørdag, fordi jeg bad også om få tilsendt journalen. Det var det heller ikke. Så Helle, du har jo virkelig undersøgt alt omkring Peter til bunds. Fik du svar på de spørgsmål, der var omkring alle de her blodprøver? Hvordan var det? Fik du svar på det? Ja, desværre havde de ikke set dem. Det var det. Det anerkendte de? Ja. Okay. Men jeg vil godt lide, at vi går tilbage, hvor jeg har samtalt med den læge, der kontaktede mig, og Peter var afgået ved døden. Ja. Under det møde, der beder jeg om, at jeg vil gerne have,
en obduktion af min mand, Ja. og jeg vil gerne have taget blodprøver af Ja. ham. Ja. Omkring obduktionen, der nævner jeg så, at da politiet har været kontaktet, vil jeg gerne bede om en retslægelig obduktion. Og forventer jo så, at det er det, jeg får. Ja. Men det viser sig så, da han er obduceret, at det er en almindelig sygehusobduktion. Og den foregår jo også nede på Aabenraa sygehus. Så man har kunne rette den ind, den obduktion. Jeg er slet ikke i tvivl om, at man har taget sammen Hvor får du den fornemmelse fra? ud fra obduktionen. Ud fra det resultat, der Ja, kommer fra ud fra obduktionen? obduktionen, ja. Ja. Og ligeledes, jeg bliver jo bekendt med det her, da jeg har det første møde med, eller har et møde med lægen omkring hele forløbet og indlæggelsen, at de havde altså ikke lavet nogen retslægelig obduktion, og de havde desværre også glemt at tage blodprøver af min mand. Jeg vælger så at kontakte patologerne og spørge ind til hans CPR-nummer, om de har taget blodprøver. Det havde de ikke. Så Peter er For det er noget, afdelingen skal gøre, fik jeg oplyst. Okay. Ja. Så Peter blev faktisk ikke ordentligt undersøgt Nej, det glædes vi. heller. Nej. Nu sagde du før, at du jo har faktisk været i gang med sagen i 4 år, Helle. Ja. Hvad har det egentlig, har det ført noget med sig? For der er jo en meget længere historie end det her. Ja, det er der. Også i forhold til den sag, der har kørt i rigtig lang tid. 4 år er lang tid. Det er lang tid, ja. Hvad gjorde, at du egentlig stoppede sagen? Det, der gjorde den efterforskning ved politiet, den kører rigtig, rigtig godt i starten. Ja. Og de tog den også meget seriøst, sagen. Ja. Og vi havde kontakt til efterforsker flere gange og sagde, at der vil blive en sag på et tidspunkt, men der er flere, der skal genafhøres. Og sådan noget, sagde han. Så der følte du dig faktisk mødt og hørt? Der følte jeg mig mødt og hørt. Ja. Og de fik jo også lydoptagelserne, kopi af lydoptagelserne. Okay. Ja. Men bedst som vi tror, sagen kører rigtig, rigtig fint, der får vi så et opkald fra en efterforsker, som er ny på sagen, Ja. da han er stoppet den tidligere. Ham der faktisk vidste noget om sagen. Det er ham, der vidste en masse om sagen. Den her efterforsker oplyser så, at der er ikke noget at komme efter i den sag. Så den bliver ikke sendt til anklagemyndigheden. Så den blev lukket fra Den bliver politiets sådan side? set lukket fra politiets side Ja. af. Og det står jeg jo fuldstændig forundret over, og det gør min advokat jo også, fordi det er jo min advokat, der kører sagen. Men jeg går jo og grubler lidt over det der, Ja. og tænker, det var da mærkeligt. Så vælger jeg at gå ind og undersøge, hvem er den efterforsker, den nye, Ja. der kommer på sagen her. Ja. Der finder jeg ud af, at han er med en sygeplejerske på Aabenraa sygehus, Ja. som var på den første, som var i modtagelsen. Okay. Ja. Og så mener jeg jo straks, da jeg finder ud af det, at han er inhabil i sagen. Så jeg klager jo til øverste politimyndighed, Ja. for desværre ikke medhold. De mener ikke, han er inhabil i sagen. Nej. Og så bliver den lukket. Og så er den sag ligesom tabt på gulvet. Så er den sag tabt på gulvet. Ja. Selvom jeg ville have haft mulighed for at køre den som retssag. Ja. Det vælger jeg ikke at gøre. Og jeg kan mærke, at jeg kan ikke holde til det. Det kan jeg sørme godt forstå, Helle. Det må have været en ufattelig barsk. Og man kan jo sige, det ikke at blive mødt. Hvad satte det i gang inde i dig, at sådan en sag blev lukket, hvor du faktisk har
hvad kan man sige, har beviser, du har lydfiler, du har noteret, du har virkelig bygget hele det her op Ja. i, må jeg sige, retfærdighedens navn. Ja, i retfærdighedens navn. Og man kan sige, hele det her, hvor at du, jeg kan jo forstå ud fra det, du har fortalt mig her, som alle lytterne også kan være med til, at du er faktisk ikke rigtig blevet hørt. Og her blev du jo faktisk bekræftet i, endnu en gang, at du ikke bliver hørt og taget alvorligt i alt det, du faktisk har beviser for. Men, jeg går og tykker lidt på den. Ja, Så vælger jeg at kontakte en regionsmedlem ja, i Region Syd, ja, og fortalt med ham omkring hele min sag der. ja, Og han siger så, ved du hvad, den vil regionsrådet gerne tage sig af. ja, Som jeg nævner for ham, I har jo det overordnede ansvar ja, for sygehuset. Ja. Ja, det havde de jo ikke også. Og han får en masse dokumenter, og jeg får at vide, at det vil blive delt ud på deres næste møde, som var 2 dage efter. Og så vil jeg høre fra ham. Ja. Han beder om nogle ekstra papirer, jeg fremsender. Og så går der et stykke tid, og jeg kan ikke forstå, at jeg ikke har hørt noget. Så sender han en meget, meget ydmyg mail til mig, at han er desværre blevet lukket ned af jurister på Mors sygehus. De måtte ikke røre den sag. nej, De blev lukket ned, og det har jeg jo selvfølgelig også på skrift. Jo. ja. Ja. Og det, der er så vildt, det er jo, at du faktisk mister din elskede mand. Ja. Meget, meget, meget pludseligt. Altså, ingen der regnede med, at han skulle bort herfra. Nej. Og man kan jo sige, der er ikke nogen ordentlig forklaring, hvad der gjorde, at han ligesom skulle væk herfra. Nej. Og jeg kan jo se, hvordan det hele din, hvad kan man sige, situation, den bygges mere og mere op af oplevelser, der kommer som lyn fra en klar himmel af at blive lukket ned. Gjort, hvad kan man sige, ej, det du oplever, det er ikke rigtigt, eller noget andet, ikke? Og det oplever du faktisk flere og flere gange. Du må have en side i dig, Helle, med en enorm, fordi de færreste havde jo allerede givet op. Hold det der kørende, altså hold det der ude af sorgen og ude af følelserne ved at hele tiden kæmpe for den her retfærdighed. Ja, men jeg har jo optalt med flere, som har mistet dernede, og de har ikke magtet at køre nogen sag. Jeg kan for øvrigt også fortælle, på geriatrisk afdeling, der har jeg en henvendelse fra en, der havde været indlagt der. Og så var der kommet en sygeplejerske ind om aftenen med noget medicin til ham og medpatienten. Og der nævner hun så, I må aldrig blive indlagt på den her afdeling igen. Og det siger hun til hver enkelt patient. Hold da op. Jeg er kun vikar her, men I må aldrig blive indlagt på den her afdeling mere. Så det, du egentlig kæmpede for, det var ikke kun Peter. Det var sådan i det hele taget for alle de patienter, som... Så det, at du kunne kæmpe, hvad gjorde det egentlig for dig, Helle, at du egentlig... Jeg gjorde du her mere godt i, at det var rivende galt dernede. Ja. Og jeg har da været meget bekymret siden for alle de patienter, der har været igennem dernede, hvor mange man har mistet livet. Ja. Så det, at du kæmpede, Helle, jeg går lige lidt tilbage til den der, for jeg synes jo, at det må kræve overmenneskelige kræfter oveni, at man har mistet at kæmpe for det, som du har følt, der var vigtigt og rigtigt. Så hvordan havde du det i den periode, Helle, hvor du kæmpede og undersøgte og fandt beviser? Jeg har jo nok været i chok på en eller anden måde. Ja. Ja. Og så har jeg kun tænkt på retfærdighed. Ja, retfærdighed kom til at fylde rigtig meget. Ja, det gjorde det. Og det blev ligesom, hvad kan man sige, det du overlevede på. Det tror jeg, det var det, jeg overlevede. Ja, mange gange, når man har de her voldsomme traumer,
så finder man jo ligesom noget at overleve på. Ja. Og med den kampgejst, du har, og den retfærdighedssans, du har, og i håbet om, at det måske kunne gøre noget godt for nogle andre, så har du jo næsten, hvad kan man sige, overlevet via det. Ja. Kan man sige det, Helle? Det kan man godt sige, ja. Ja. Det kan man godt sige. Og der blev det jo så efter 4 år lukket ned. Hvad skete der derefter i dit liv? For det må have været noget af en, hvad kan man sige, noget af en, også et traume. Hvad kan man sige, ikke hørt og kunne tage, at de egentlig ikke kunne køre din sag derindefra, fordi de også blev lukket ned. Ja. Ligesom du har oplevet at blive lukket ned Ja. den ene gang. Nej, vi har ikke nogen læge. Nej, vi har ikke noget koldt vand. Alle de her situationer, hvor du blev lukket ned og ikke hørt. Så det ikke at blive hørt igen af en hvad kaldte du det? Medlem. Ja. Det var jo egentlig bare vand på møllen af det, du havde oplevet. Ja. Og du havde jo mistet rigtig meget. Det er Ved at miste Peter. Din drøm, dit liv, dine erindringer, din kærlighed, din tryghed, hele din livsvidner jo. Fuldstændig. Og et vigtigt medlem i familien. Altså, det er jo ufattelig stor indvirkning på rigtig mange ting i ens liv. Det er det. Men der er sket så mange dødsfald med katastrofale hændelser. Ja. At jeg blev bekæmpt med igennem andre. Så geriatrisk afdeling. Så det har fortsat med ligesom at vise sig for dig via andre også. Ja. Hvordan var det for dig at blive lukket ned, Helle? Den var svær. Den må have været rigtig svær. Ja, og jeg gik jo og overvejede, om jeg skulle starte den op som retssag. Men det valgte jeg ikke at gøre, fordi det ville være for hårdt for mig. Fuldstændig for hårdt. Ja. Og vi har jo også talt om, at man kan en vis mængde. Ja. Men så er man ligesom så udmattet. Nemlig. At man er nødt til at passe på sig selv. Ja. Hvor meget man end gerne ville, så er man nødt til at passe på sig selv. Ja. Og det var det, du ligesom valgte. Det gjorde jeg. 4 år. Det gjorde jeg. Hold da, hvor er du i dag i forhold til den her sag, Helle? For i dag er jo faktisk en vigtig dag. I dag er en vigtig dag for mig. Jeg håber med den her podcast, at der bliver noget fokus på geriatrisk afdeling. Ja. Og vi har jo sådan drøftet det her med at lave den her podcast rigtig meget. Fordi for det første, så har du jo stadigvæk den her retfærdighedstræk. Og det med at kunne få den her historie ud, som du faktisk er blevet lukket ned hver evig eneste gang, du har forsøgt at få den her historie i tale. Og derfor var det her en vigtig podcast på rigtig mange punkter. Hvordan har du egentlig haft det? Fordi det er jo tit det her, når vi har de her voldsomme traumer, og vi ligesom gør noget, så kan vi ligesom holde det på afstand og lukke rigtig ned for mange af vores følelser. Mange gange, når vi så får et chok, et traume til, og man kan jo sige, at i din situation kom der jo så en anden situation, der ligesom satte prikken over i'et, og den skal vi ikke ind på her overhovedet. Men det er jo faktisk der, du begynder at mærke følgerne af de her traumer. Fordi det her oplevelse med Peter og med dødsgangen på Åbenrå, og den her oplevelse af, og nu kommer jeg også lige ud af det, Helle, den her situation med at være så traumatiseret i forhold til alt det med Peter, og så kommer der en anden situation ligeledes, har jo faktisk medført rigtig meget for dig som person. Fordi at du har jo egentlig haft nogle følger af os, og haft det rigtig skidt med ikke at kunne få den her retssag igennem, og miste og blive lukket ned. Og alle de her ting, det har jo også medført nogle ting for dig som person. Jamen, det har det. Det har det. Ja. Hvordan har du mærket, at det her, det sker? Jeg begyndte at jeg begyndte at få det mærkeligt. Ja. Direkte, jeg synes, jeg begynder at få det mærkeligt. Ja. Trækker mig socialt. Ja. Kan ikke tåle støj. Lige præcis.
Du har svært ved at få vejret nogle gange. Ja, det kan jeg også opleve. Ja. Det kan jeg også opleve. Mareridt. Ja. Ja. Tankemylder omkring den afdeling dernede. Fuldstændig. Men nu har jeg fået god hjælp ved min terapeut, Ja. Jette Møller i Vejen, Ja. psykoterapeut. Ja. Ja. Og vi har jo faktisk mødt hinanden på grund af det her. Vi har 2 mødt hinanden på grund af det her. Ja. Og jeg er jo faktisk din terapeut. Det er du. Og jeg har jo hørt den her historie. Og jeg har jo været enormt beæret over, at du faktisk havde lyst til at dele den her med alle dem, der har lyst til at høre din historie. Fordi den er så voldsom og så speciel. Ja. Og derfor så har vi jo snakket rigtig meget om, at vi skulle fortælle den her historie sammen. Ja. Fordi at det at fortælle den her historie, bringer jo rigtig, rigtig mange af de her flashback op inde i dine tanker igen. Og selvom at vi har arbejdet, og du har været ufattelig god til at være i den her proces, så er du jo stadigvæk ramt på nogle områder, og dem skal vi slet ikke komme ind på her, Helle. Men det her er jo en proces, som virkelig har sat sine spor på rigtig mange måder. Og det, at man bliver så traumatiseret, at man bliver så begrænset af det i sine tanker og i sit liv, det er jo det, der er min store intention ved at lave de her podcast. Det er, at folk de kan se, jamen, man kan faktisk godt gøre det. Man kan faktisk hjælpe folk på vej til at få det bedre, selvom man har oplevet ufattelig voldsomme situationer. For det har jo været, jamen, vi kan næsten ikke finde ord for det, du har oplevet på den her dødsgang, hvis man må sige det. Det må du gerne. Og man kan jo sige, Helle, i og med, at du har haft lyst til at fortælle den her historie, og fortælle om, hvordan det egentlig har præget dig i de her traumer. Hvordan har du det i dag med at få fortalt den her historie? Fordi vi har jo også arbejdet med, at det her i dag, det er en særlig dag. Det er en særlig dag i dag, men jeg har det godt med den podcast her. Ja, og du har det okay, mens vi sidder her. Ja, det har jeg. Ja. Og jeg er jo gode hænder. Og du er i gode Modeller ved Jette Møller. Det er jeg glad for at høre, Helle. Fordi det er jo med den måde, som du faktisk har mistet Peter på. Har du nogensinde nået at være enig i sorg, Helle, over det med Peter, oven på den her kæmpe sag, faktisk? For det er jo faktisk en stor sag, det her. Det er en stor sag, eller har været en stor sag. Og nu har jeg jo overhovedet ikke forstand på det her, men for mig, der lyder det jo som en eller anden nærmest en helt krimi. Ja. Ikke? Fordi det er jo sådan noget, vi ikke tror her i Danmark. Vi er jo egentlig udstyret med en kæmpe stor tillid. Ja. Vi er opdraget i tillid, og vi er formet i tillid. Og man kan sige, det, at vi er i autoritetens hænder, det gør jo også rigtig meget, fordi når vi egentlig bliver angrebet fra en magt, som egentlig lukker os ned, så gør det rigtig meget ved os. Det er et kæmpe traume, at vi egentlig bliver ramt i tillid. Ja. At vi bliver ramt af autoriteter. Og du er jo ramt af autoriteter hele vejen rundt. Det er jeg. Du er faktisk ramt i, at du er blevet lukket ned. Der er ingen, der har sagt, at det, du har sagt, det ikke er sandt. Nej. De har faktisk alle sammen bare sagt, det kan vi ikke gøre noget ved. Ja. Og det må vi ikke røre ved. Og det er jo nærmest en endnu større, nu kommer jeg til at klappe lige foran mikrofonen her. Det er jo faktisk en endnu større traume, når man nu ved, hvad der er sket. Ja. Og de her traumer, de former jo mennesker. Det gør de. Og mange de møder jo det her med at blive lukket ned på en eller anden måde, selvom man faktisk har sandheden. Jeg er jo dybt taknemmelig for at kunne se, at du faktisk får det bedre, stille og roligt. Nogle gange kommer du i tvivl, fordi du har mødt så meget tvivl. Ja. Og det er jo altid interessant, det her, hvad der sker, når vi har de her traumer. Ja. Og jeg tænker, hvor er du i dit liv nu, Helle, i forhold til med den sag? For i dag, som vi har nævnt flere gange her, så er det faktisk en særlig ting, vi ligesom runder af her i dag. Ja. Vi runder sagen af i dag. Ja. Og lukker den som en bog. Med vidne om,
at det er en bog, der altid vil findes. Nemlig, den vil altid findes. Ja. Og den vil altid være en del af dig. Ja, det vil den. Som din historie. Ja. Fra i dag af, hvad skal der så ske i dit liv, Helle? Der skal ske det, at jeg vil gerne i en lejlighed at bo. Ja. Hvor det skal være henne, det vil tiden vise. Ja, så det er et nyt bog, du faktisk starter i dag. Jeg starter, ja. Ja. Det er det. Hvordan føles det egentlig at have fortalt den her historie, Helle? Det føles rigtig godt. Ja. Jeg må faktisk sige, at det føles rigtig godt. Ja, så du kan egentlig godt lukke den her bog og stille den bagerst i klædeskabet, ligesom vi gemmer billeder, ligesom vi gemmer sko fra vores bryllup, eller nogle ting fra vores børn. Jeg har da i hvert fald nogle ting fra mine børn, som jeg aldrig nogensinde vil slippe, ikke? Som betyder rigtig meget. Fordi det her har jo også haft en kæmpe betydning i dit liv. Det har det helt bestemt. På meget på den svære side. Ja. Desværre. Ja. Kan du se lyset sådan i fremtiden? Det kan jeg. Ved at have lukket den her bog i dag? Det kan jeg, ja. Ja. Det kan jeg. Helle, vi skal til at runde af. Skal vi til at runde af? Er der noget, du har brug for at få nævnt, inden at vi lukker ned i forhold til sagen? Og som jeg nævnte før, Helle, har du noget, som du tænker, du har brug for at sige, som også for at kunne lukke bogen? Og du nævnte lige for mig det her med regionsråds, at det er faktisk det, som det fyldte mest for dig. Ja, det var det egentlig, fordi regionsrådet, hvordan kan de blive lukket ned omkring min sag af juristerne på sygehuset? Ja. Regionsrådet, de har jo ansvar for Aabenraa sygehus. Ja. Helle, i det hele taget, så har de jo, hvad kan man sige, hvad har det gjort ved dig, at de egentlig også blev lukket ned, at en instans kan blive lukket ned? Ja, det er korrupt jo. Ja, det er korrupt. Det er lige før, jeg vil sige, det er korrupt. Det har jeg aldrig forestillet mig, hvordan en jurist kun kan lukke regionsrådet ned. Nej. For at røre den sag. Nu fortsætter vores podcast lige lidt endnu. Vi var lige ved at runde ned, men nogle gange kommer der jo nogle ting, sådan, som også er vigtige. Og mange gange, når det er, at man har været i sådan en slem sag, hvordan har du det egentlig med instanser og tillid i dag, Helle? Jeg har ikke tillid til mange steder mere. Nej. Det må jeg indrømme, det har jeg ikke. Nej. Det ikke at have tillid, har det været en stor del af dit liv førhen? Ja, selvfølgelig. Det har det da. Ja. Og den det har det. del at have tillid, har du også oplevet, at du i det at være mødt i det her, også har mistet tilliden til dig selv? Det har jeg ikke. Hvordan kan det være, Helle? Jeg mister aldrig tilliden til mig selv. Nej. Er det fordi, at du har alt det her skrevet ned? At du har alt det her optaget? At du har alle de her ting, som beviser på, at det, du har set, hørt og mødt, det er rigtigt? Ja. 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 Helle, jeg er dybt beæret. Og jeg vil gerne sige dig tusind tak. På mine vegne. Og på alle lytternes vegne. Og man kan jo nogle gange tænke, kan man virkelig opleve sådan noget, som du har gjort? Ja. Og det håber jeg ikke for nogen som helst, ligesom du også har nævnt. Og jeg beundrer din mod. Jeg beundrer din kampgejst. Ja. Og jeg beundrer den måde, du har forsøgt at gribe alt det hele an på. Og vi taler jo rigtig meget om at få det gode liv. Det gør vi nemlig. Og jeg ønsker det aller bedste for dig, Helle. Jo, tak. Og jeg er dybt taknemmelig for, på alle menneskehedens vegne, at du har lyst til at fortælle den her, til at kunne skabe forandring. Ja. Til at nogen vil tage ansvar. Ja. Og til at nogen de vil begynde at stille spørgsmål. Det er altid sundt at stille spørgsmål. Det er det nemlig. Og undre sig. Ja. Ja. Det er ikke altid, vi har sandheden, men vi kan altid stille spørgsmål. Ja. Så jeg vil sige dig tusind tak, Helle, fordi at du vil komme her ved mig og lave det her sammen med mig. Tak for det.